Hej og velkommen til endnu en modding video. I dag er den selvfølgelig nok lidt mindre end, men der er nogen, der har spurgt, hvordan man laver sit eget billede inde i shoppen. Og der er faktisk to ting, man skal være opmærksom på her. Og det er, at der er et billede til der, hvor man vælger, hvilke mods man vil have med ind i sit spil. Og så er der et billede, som man vælger, når man skal købe selve traktoren eller vognen eller hvad vi er. Og der er faktisk, Giants, de har faktisk lavet en generator til det, en FS-ikon generator her, og de har også lavet en template. Og nu skal jeg lige have den her. Den trækker jeg lige over her. Bum. Man går bare ind på Google, og så søger du på FS Icon Generator, og så kommer der faktisk et link ind i Giants eget forum med et link til, man kan downloade, og den downloader man selvfølgelig. Kan vi lige prøve? Download. Og så lægger den sig der. Og så skal man så også ind i Giants, den her GND Giants Software Downloads. Så skal man selvfølgelig oprette sig et login, det er ganske gratis. Og så ind under Home, den ser sådan her ud, når du kommer ind første gang, og så kan du så vælge Downloads, og så har de faktisk en template hernede. Mod Icon Template, som du også skal downloade. Jeg trykker så ikke på den, for jeg har downloadet den. Det her, de to ting, dem har jeg så lagt ud på mit skrivebord. Nu lukker jeg lige det der ned. Og den generatoren ligger her, og den anden den ligger her. Og så skal jeg have et mod, og der har jeg så fundet min John Deere. Den skal ikke ligge der. Ordner vi lige om 2 sekunder her. Klipper lige den her, og så lægger den her ind. Og der ligger den i forvejen. Så kan vi slette den i stedet for. Sådan. Vi åbner lige den her, for det giver det hele mening lige om 2 sekunder. Så bare kører det her program, og så starter man herop med at fortælle, hvor ligger ens spil. Nogle har det liggende på deres C-drev, andre de har måske installeret den ekstra harddisk, hvor de har liggende på. Og så skal den have at vide, hvor Giants Editor den ligger hen. Og så skal den have at vide, hvor dit mod det ligger hen. Og det er derfor, jeg siger, at den ligger i... Jeg har en folder, der hedder My Mods, og der ligger den her John Deere. Så kigger den igennem, og de skal alle sammen være pakket ud. Alt, hvad der er mods, der er pakket ud her i det her FS19 mods, det registrerer den med den her. Og så hernede, inden vi trykker på den her, så går vi lige igennem noget hernede først. Det er resolution og størrelsen på, og det er firkantet og kvaliteten. Og hvis man vælger JPG, så kan man også vælge, hvilken baggrundsfarve den skal have. Jeg vælger så PNG, fordi det er det, jeg bruger. Og så kan man lave et custom directory, hvor det skal ligge i. Det gør vi så ikke. Her der ligger den så i samme folder som, hvad hedder det? Samme folder som ens mods, og så er der selvfølgelig en kamera, rotation osv. Den stiller simpelthen kameraet foran på den rigtige vinkel, og så tager den simpelthen et billede. Det er simpelthen det, der går ud på. Og så kan man reset og så videre. Men hvis man så lige går herop og trykker på traktoren, så er den her traktor jo med valgmuligheder. Og så kan man jo sige, vil du have, at den skal tage et det skal ikke være standardbillede, det skal være et, hvor du har valgt. Det kan være dæk, farve og så videre af andre konfigurationer og sige, jamen det vil jeg gerne, for jeg vil gerne have, at den bliver taget med turboversion og med Goodyear White Tires. OK. Så nu vælger jeg først og fremmest at sige, at den skal lave et billede i 256x256, fordi det er det første billede, jeg skal bruge. Og så trykker jeg generer, altså generate, og så åbner den Giants Editor, placerer traktoren og tager et billede. Det tager bare lige et øjeblik. Så er den færdig. Sådan. Så spørger den, om den skal åbne der, hvor den ligger det. Det trykker vi det bare ja til, fordi så åbner det nemlig her med det samme. Og så har den jo lavet, her kan I se, 2 filer. Og vi skal bare bruge en af dem, så vi kan sådan set godt slette PNG-filen. Den skal vi behøves vi slet ikke bruge. Vi skal bare bruge den her ned, og vi skal kun bruge den i første omgang. Så lukker vi lige den her derover, og så skal vi have fat i
den her template, og den højre klikker I på, og så åbne med paint.net. Det kan sikkert være, at det kan være andre programmer, der kan bruges, men jeg åbner den med paint.net. Og så skal jeg have åbnet det her traktorbillede også, det højre klikker jeg også på, og åbne med paint.net, og så ligger de begge to herinde. Og jeg gør ikke andet end at åbne det billede her sidst, og så trykker jeg på Ctrl-C for at kopiere det. Så vælger jeg et andet billede heroppe, og så går jeg over og trykker herover. Der, sæt altså i ret, og så sæt ind i et nyt lag. Så lægger den der ovenpå. Og så skal jeg sådan set bare have gemt det billede her, så trykker jeg på filer, og så gem som. Og så skal jeg selvfølgelig vælge den folder, hvor det ligger i, og den der med den her John Deere folder. Og så kalder jeg den bare, jeg har valgt DDS, den der. Vælger jeg det samme som den der op, og så kalder jeg den bare ikon først. Så kan jeg nemlig holde madskilt icon. Sådan. Og så skal den stå på det her BC2 linear DXT3. Og så OK. Flet alle lagene sammen. Ja tak. Så har vi lavet det første. Nu lukker jeg lige det her. Lukker den der. Og så skal vi lige ind. Så den der, den skal vi ikke bruge mere, den sletter vi. Og så har vi den liggende derop, og det ikon på 256x256 med baggrund, det skal man indskrive her i moddesken, så den edit with notepad++, og så skriver jeg herop, og det har jeg allerede gjort, kan I se, icon series R8 DDS, og gemmer, gem, bum, færdig, så er det i orden. Så skal vi have fat i det store billede, og det er det store billede, det er det, I ser inden, når I skal købe traktoren. Så hiver vi fat i den her generator igen. Og så vælger vi en større opløsning. Vi siger 512. Og det samme igen. Så trykker vi på den her. Hvis I ikke har gjort noget, så gør den faktisk bare det samme, som I har indstillet til igen. Men nu kan jeg jo lige, imens vi viser det, gøre det samme. Så jeg trykker ja. Vælger turbo. Vælger white. OK. Generer. Og så laver den igen. En PNG-fil og en DDS-fil. Og PNG-filen, den sletter vi bare. Det behøver den ikke, for den er åben. Tryk jeg på den her over. Og så sletter I PNG-filen her. Og jeg klikker. Flat. Så skal vi åbne selve moddets XML-fil. Undskyld, jeg glemte helt at sige, at moddesken også er en XML-fil. Så højre klikker I på den. Åbn med Notepad++. Og så står der Store Series 8 DDS. Så den er god nok. Vi skal ikke gøre nogen ændringer der. Vi lukker bare igen. Sådan. Så skulle de to ikoner gerne være tilføjet jeres traktor. Og det sidste ikon, det er med gennemsigtig baggrund. Sådan som I har alle de andre derinde. Og selvfølgelig kan I gå ind, hvis I for eksempel nu vil tage den her. Og så kan jeg åbne med den her, og så kan jeg måske for eksempel, jeg kan sætte mit eget logo ind heroppe, for eksempel, hvis jeg vil det, eller noget tekst, eller et eller andet. Det her, det er bare totalt standard. Så der er mulighederne er mange. Det næste, den her generator, den faktisk også kan, det er, at den kan lave 360 graders billeder. Hvis man vælger her mode, 360 grader, så tager den hele vejen rundt i 360 grader, 21 billeder. Rundt om jeres traktor. Vi kan lige prøve. Jeg trykker på. Jeg siger så bare 10 i stedet for. For det tager det måske for lang tid. Generer. Så går den i gang. Åbner den Giants Editor. Optager billederne. 1. 2. Og så videre. Derude er 2. Så drejer den 3. Og så videre. Indtil den er færdig. Det tager lige et øjeblik. Og så fotograferer den hele vejen rundt om. Og så kunne I selvfølgelig vælge et af de billeder, hvis I ikke vil have standardindstillinger med den vinkel forfra. Det kunne være, det var en vogn, eller en have, eller en såmaskine, I har lavet, eller et eller andet i den dur. At det var derfor, I ville gerne have et andet billede, end det, hvad den nu laver. Så vi siger nej, for den ligger lige her. Og så kan I så se her, den ligger, og det er så JPG-filer. Og der kan I så selvfølgelig gå ind og ændre baggrunden, hvis I vil have det. Så nu skal jeg lige gøre det her to gange, fordi mit program det driller mig en lille smule. Det vil den ikke.
Den kom der. Se, så var det forfra med skygger og alt. Vi tager den der. Sådan der. Det kunne også blive nogle fede billeder, kan I godt se, hvis man skulle vise det frem af andet steds. Sådan der. Det var ikke meningen. Og her tilfældigt bagfra og så videre. Altså, hvis man vil præsentere sit mod til nogen, så kan man lave sådan en serie billede her. Det er faktisk lidt fedt, synes jeg. Vi sletter lige dem her igen. Det sidste, jeg vil vise, det er, at hvordan det her nu kommer til at se ud, når vi går ind i spillet. Så jeg højreklikker på min mappe her, og så kopierer jeg den, og så lægger jeg den over i min mods map. Det var det, jeg havde gjort inden. Nu åbner vi spillet. Men vi skal bruge nogle programmer. Jeg skal nok lægge linksene til de der forskellige programmer, der nu skal bruges for at kunne lave det her. Så åbner vi den der, og så kan I se, at det ligger en her. John Deere 8R, den vælger vi. Det er min template. Start. Og så venter vi lige et øjeblik. Sådan. Og vi vil købe den, så er det det billede med gennemsigtig baggrund. Der gerne skulle være her, det er det også, kan I se, der er gennemsigtig baggrund. Den står fuldstændig snorlig, ligesom alle de andre traktorer. Så ikonerne kan faktisk blive ret meget federe. Det her, det er en standard John Deere. Og det her, det er så den John Deere, jeg har lavet i tidens morgen. Det var modding ikoner. I skal bruge programmet. I skal bruge templaten her. I skal bruge paint.net og Notepad++. Det er de fire programmer, I skal bruge. Jeg håber, I kan bruge videoen her til noget. Og så er det sådan set ikke andet at sige tusind tak, fordi I har set med. Kan I have det godt, indtil vi ses igen. Hej med jer.